alle sammen. Jeg vil lige lave så et lille ting på de ting, jeg elsker inde på mit værelse. Ja, Emma, hun er med her fra sidelinjen. En af de små valve. I kan se Emma? Ja, du er med. Ja. Jeg er lidt nysgerrig og lidt træt også. Men ja, jeg vil vise jer nogle af mine yndlingsting fra mit værelse. Okay, ja, hvad er det for noget? Det første, det er den her vase, den er virkelig cute. Og så elsker jeg også mit spejl, det kan jeg ikke leve uden. Ja, det kan jeg ikke, fordi jeg prøver det, ja, til at sætte mit hår i og øreringen i, og det. Ja. Så elsker jeg også den her lyskæde, som går hele vejen rundt. Ja, man kan se mig i vinduet. Og så elsker jeg virkelig også min billedvæg der. Jeg elsker også den her til nogle af mine plakater. Jeg elsker virkelig også den der dims. Ja, jeg lavede den en dag med min farmor. Så elsker jeg virkelig også det her. Og så min lille Taylor Swift hylde. Og så også mine bøger. Ja. Så elsker jeg virkelig også det her. Mine små blomster. Så elsker jeg også virkelig mine små Taylor Swift-detaljer her, som er på min reol. Ja, Emma vil godt lige være med her. Så jeg elsker virkelig også min drikkedunk. Hvad er det for noget? Ja, den er lidt mærkelig. Ja. Den elsker jeg virkelig også. Det er sådan lidt min lifesaver om natten, hvis jeg vågner op og er tørstig. Det tror jeg lidt var det. Men hvis jeg kommer i tanke om et eller andet, så kunne der godt komme part 2, ja. Ja, jeg ved det aldrig helt. Ja.